Pinereuter og Færbots, Pinereuter og Færbots, Pinereuter og Færbots, Pinereuter og Færbots. Vi er Pinereuter og Færbots, og vi tramper med fødderne til det elektriske, magnetiske. Mekaniske rytme, vi har pærer til øjne og aluminiumsnæser. Vi laver afslappende move med vores robotpositurer. Jeg laver afslappende move med vores robotpositurer. Min arm var en rande. Mit venstre skinneben var et afløb. Det hele styres af en titaniumhjerne, men med vores fantasi bliver alt, hvad vi skaber, langt. Vores fantasi, vi er Pinereuter og Færbots. Og vi er her for at blive nu af vores arbejde færdigt. Vi lukker ned for dagen, men vi har lært vores lektie. Vi skifter til koffeinfri hele dagen. Pinereuter og Færbots, Pinereuter og Færbots, Pinereuter og Færbots, Pinereuter og Færbots ord.